Kids Shop Kids. Gucci. Se, hun griner. Det ser ud som om, vi er ved at løbe tør for babyting. Toastepop, gider du se efter lille Mimi, mens vi henter nogle flere? Brænder brød på! Det betyder ja. Okay, opfør dig pænt, Mimi. Hvem vil gerne skiftes? Nej! Fifi! Døren er farlig for... babyer. Au! Nej! Boller og Birkes! Hvordan kommer hun nu derop? Upsedasse. Sådan. Du må altså ikke... nej. Krudt og kanel. Nu holder du op med det pjat. Nej, græd ikke. Wow, jeg har aldrig set hende så glad før. Du bliver nødt til at babysitte en anden gang. Sagde jeg noget forkert? Vi ser bedst.